Jeg synes, det er en fantastisk messe. Den er relevant. Innovation er noget, vi skal leve af i fremtiden. Grunden til, at vi er her, det er, fordi vi er en pendant til hele iværksætterdebatten. Der er mange, der vil starte selskaber. Vi tror på, at rigtig mange idéer kan sælges til eksisterende virksomheder. Så derfor er det interessant for os at komme her på en iværksættermesse og tale om det som en forretningsmodel og få den inspiration og den dialog med iværksættere. Jeg er radiovært på 24/7 og journalist på Berlingske Business. Det er derfor, vi har den her fælles stand, Business og 24/7. Fordi vi besluttede os for med en fælles indsats at sætte fokus på iværksætteri, så kunne vi løfte opgaverne både med det eneste radioprogram, som findes for iværksættere, og for det eneste medie, som virkelig beskæftiger sig seriøst med iværksætteri. Så det er os, og det er derfor, vi er her. Jamen, jeg skal holde et lille indlæg om vækst og iværksætteri, og det er noget af det, jeg brænder allermest for, at kunne skabe virksomheder, og her der er jo så et arnested for skabelse af nye virksomheder, så jeg er rigtig stolt over at være her i dag. Det har været super spændende, og jeg er sådan helt fyldt med indtryk. Det er ligesom, at min hjerne eksploderer, for jeg skal huske det hele, og jeg vil bare rigtig gerne huske det hele, fordi det er så fedt, og der er så mange spændende mennesker. Ja, jeg synes, den er vellykket, godt tilrettelagt og interessante indslag. Jeg er rigtig glad. Det har været et par fantastiske dage for os. Vi har mødt rigtig mange iværksættere. Det var det, der var formålet. Vi ville gerne prøve at møde iværksætterne i øjenhøjde, finde ud af, hvad der har interesseret dem, og hvad vi kunne lære dem for at gøre produkter mere interessante for dem også. Så jeg er bare oppe at køre. Jeg håber lidt på at kunne få noget støtte nu, altså noget økonomisk støtte, ud fra nogle mennesker, vi har snakket med i dag, så vi kan udvide, og det vil jeg jo rigtig gerne, fordi får vi jo mere i kassen jo. Den har været en succes allerede. Målet var som sagt, at vi skulle tæt på dem, vi interesserer os for. Det er vi kommet. Vi skulle selvfølgelig også sprede budskaberne omkring Berlingske Business og 24/7, at det er medier, der interesserer sig rigtig meget for iværksætteri. Det synes jeg også, vi har formået. Vi har både fået taletid på scenen, vi har holdt workshops. Der har været rigtig mange mennesker forbi vores stand, hvor vi har lavet live radio og alt muligt andet. Så det har bare været super fedt. Der har været så mange, der har besøgt vores stand, og som har modtaget rådgivning. Vi har indrettet det sådan, at vi tilbyder rådgivning, mens vi er her. Så det har været en kæmpe succes allerede at tale med alle de her dygtige mennesker og høre om deres gode idéer. For mig personligt skal de tage lysten til at gøre det, og at intet er muligt. For messen som helhed skal de tage det med, at vi alle sammen har en interesse i, at vi vækster sammen. Vi har nogle store udfordringer i Danmark i dag. Bankerne vil ikke give os penge. Vi må finde på andre måder. Vi må have nogle business angels. Vi må have nogle alternative finansieringsformer. Så altså, udfordringen det er helt sikkert finansiering. Du skal finde nogle mennesker, der tror på det her rigtig meget. Lige så meget, som du selv gør. Og det kan godt være svært. Det er at administrere alle de forskellige kasketter og timerne i døgnet. Så, og det er blandt andet nogle af de råd, jeg tager med mig herfra. Det gode råd til den spirende iværksætter er at vær opmærksom på, hvad forretningsliv er, før du kaster dig ud. Lad være med altid at tro, at din idé skal udnyttes i et nyt selskab. Prøv at lade din idé afgøre, hvilken forretningsmodel du vælger, og prøv at overveje, om det kan være en idé at sælge den på licens til en eksisterende virksomhed. Tænk stort, og intet er muligt. Verden er sådan en stor legeplads at komme ud og beskæftige dig med det. Vi kan ikke alle sammen leve af at glippe hinanden. Vi skal finde på noget nyt hele tiden og tænke stort og intet er muligt, og husk, at pengene er ikke det vigtigste.